Du kan nu få alle de her plus size styles til kun 250 kroner, blandt andet den her kjole, jeg har på fra Adia, som fås i størrelse extra small til extra large. Så har vi også de her 4 løft styles, som også koster 250 kroner, blandt andet den her tunika, som også kommer i lyserød. Og så har vi også de her fine kjoler. Så har vi de her 4 styles fra Point så kommer i størrelse extra small til 3XL, og vi har altså også nogle op til 5XL. Og her har vi vores bestseller tunika, som også fås i lyserød. Og derudover så har vi altså de fineste kjoler, som også kan købes ind på vores hjemmeside til 250 kroner. Du kan nu få alle de her plus size styles til kun 250 kroner. Blandt andet den her kjole, jeg har på fra Adia, som fås i extra small til extra large. Du kan nu få alle de her styles til 250 kroner. Blandt andet den her kjole, jeg har på fra Adia, som fås i extra small til extra large. Vi har blandt andet de her 2 fine kjoler og den her striktrøje til kun 250 kroner. Og så har vi de her 2 styles fra Aprico, som kommer i extra small til 2XL til 250 kroner, og vi har altså også en masse andet på vores hjemmeside. Vi kører sommerudsalg på gowoman.dk, hvor du altså kan spare op til 80% på alle vores brands. Vi har tøj i størrelsen extra small til 4XL, også i plus size. Køb i dag og modtag din pakke inden for 1-2 hverdage. Derudover så har vi gratis retur, så synes du skal skynde dig. Klik ind i webshoppen nu og kom først til de gode tilbud. Hej hej!